Forskning inden for sygeplejevidenskab er relativt nyt. Derfor er det jo også enormt spændende at være med til at evidensbasere sygepleje. Jeg valgte at tage kandidaten, fordi jeg er vidensbegærlig. Vi lever i en foranderlig verden, og vi er også nødt til at udvikle os for at kunne følge med. Jeg synes, det er så privilegeret at få lov til at studere, og det er så inspirerende, og man får lyst til at prøve det hele af, både i ledelse, og man får lyst til at forske, og hver gang man har et nyt emne, så inspirerer det en til, at den vej kunne man også gå. Jeg drømmer om at komme ud, måske at arbejde i en forskningsenhed, hvor jeg samtidig kan have nogle timer ude hos patienterne. Så det, at man hele tiden har en finger på pulsen i forhold til, hvad sker der, og så samtidig kunne være med til at udvikle praksis. Vi skal til at gøre tingene ud fra videnskab, og det er en udvikling, der er i gang. Og der er masser af arbejde, der skal laves endnu.